Så nu er der unboxing. Er du klar? Unboxing. Jeg er totalt klar til unboxing. Lollipop unboxing. Hvad er smart det her? Det ser jo også ud. Det er godt gjort. Jeg kan kun sætte den ene, skal du have alle tre? Ja. Sæt to andre. Prøv at sætte din mail og sætte, der kommer den ene. Ja. Og så er tricket, at alt skal unboxes. Sig hvad det er. Okay, her er finsk sød lakrids. Så er der mintchokolade. Det skal også være måske. Så er der Anton Berg. Marcipanbrød. Den er lige god til at Du skal unboxe hver enkelt, synes jeg. Men vi laver formation her. Nu går der virkelig system i det. De har fået den ene til. Altså, det er jo emballagespasser, vi har givet til. Var det flot, Pernille? Det er faktisk lidt smule. Det er med stærkt.